og sådan tager det sig ud i sin helhed. Og først den naturlige Poul Thomsen. God aften og velkommen her til Studie 11 i Aarhus, hvor vi nu igen er parat til at tage fat på en række spændende spørgsmål om dyr og natur. Og hvis nogen af jer skulle have glemt, hvem vi er, så skal jeg da gerne lige hurtigt præsentere fra venstre mod højre. Poul Hansen, Jette Bogø, Svend Torgård, og så den mand, vi plejer sådan lidt spøgefuldt at kalde vores gæsteforelæser. Det er Per Fløng i aften. Han vil tage et meget dramatisk og også lidt skræmmende emne op, men det vender vi tilbage til. Vi begynder med noget, der er langt mere fredeligt og sjovt, nemlig den video, som kommer her. Den er sendt til os fra Sten Nielsen, som i familiens have på Åbakken 14 i Næstved, er det hopper lidt, jævnligt får besøg af den fasan her, som søger mad. Og det foregår åbenbart efter princippet to skridt frem og et tilbage. Eller omvendt. Og nu spørger man, er det her en slags parringsdans? Eller er fasanen bare simpelthen en smule skør? Sulten, forelsket eller skør? Hvad er dit bud, Jette? Ja, altså hvis I ikke havde sagt, det var rigtigt, så ville jeg tro, det kørte baglæns den video. Men jeg tror faktisk, at med hensyn til sulten, forelsket eller skør, så er det nok lidt en blanding, fordi det ser ud som om den fasan udfører nogle dele af fasanernes normale parringsdans. Det er sådan for mange fugles vedkommende, at i deres parringsspil, der indgår der nogle handlinger fra andre dele af deres liv. Og for hønsefuglene, der er det noget med fødesøgningen. Og der er det sådan, også kendt fra tamhøns, at hænderne viser hønerne, hvor der ligger noget. Og så gør de den der bevægelse, som fasanen også gør her. Og står sådan og skraber lidt i jorden. Så jeg tror, det er en blanding af, at den udfører den der parringsadfærd, men så er der ligesom gået kuk i det. For det første er der jo ingen høne, og situationen er helt forkert i det hele taget. Der er gået lidt kuk. Der er kuk i dens system. Den er kodet lidt forkert. Den må være kodet lidt forkert, ja. Ja, tak. En mærkelig fasan, og fra den til noget om en mærkelig gris. Inge Lang Jørgensen Lyngvej 45 i Køge fortæller i brevet her. I september sidste år kom en af beboerne fra den lille by i nærheden og fortalte os, der løb en nyfødt gris rundt i vores have. Min mand Bjarne optog forfølgelsen af grisen, og efter et forfølgelsesløb på cirka en halv time, så fangede han den i kornmarken, og på det tidspunkt var han mindst lige så forpustet som den lille gris, som i øvrigt stadigvæk slæbte lidt af navlesnoren efter sig, så den må have været næsten nyfødt. Inge og Bjarne Jørgensen satte så frede som grisen, blev døbt ind til 20 kyllinger, og her faldt den til, spiste og sov sammen med kyllingerne, og for det ikke skal være løgn, så virker det nu, som om den tror, at den er en slags firbenet kylling. Den hakker med trynen i maden, fortæller Inge. Den får nu da i hvert fald hakket noget i sig, for Frede kan snart døbes om til Fede. Han vejer nemlig 100 kilo i dag, og så er han, som det vist vil fremgå her om et øjeblik, blevet aldeles tam. Faktisk så kommer han på kaldet næsten som en hund, når Bjarne kalder på ham. Ja, en usædvanlig historie, Svend. Har du et par kommentarer til den, især med det der med, at grisen hakker som en kylling? Ja, altså, jeg tror ikke, den hakker som en kylling. Altså, man snakker om det, der hedder prægning, ikke? Altså, at grisen skulle være præget på kyllingerne. Det tror jeg ikke på. Både kyllinger og grise har en medfødt, hvis vi kan snakke det med kyllinger, med født, med ægget, jeg ved ikke, hvad det hedder. Men at kyllingerne, de hakker, det gør de lige så snart, de kommer ud af ægget og tørrer, så begynder de at hakke og lede efter mad. Og det samme gør grisen, når lige så snart den er født, så søger den efter digevorten, og der støder den med snuden.
Og den her meget følsomme snude, den bruger den jo også til at finde føde i, i jorden og roder altså med den. Og det vil sige, det kan godt se ud, som om den, det ligner sådan lidt kylling, men det tror jeg overhovedet ikke. Det er altså en medført, medfødt adfærd, grisen har der. Men der er ikke noget vejen for, kan vi jo se, at en gris kan hygge sig med kylling. Nej, det er klart, altså, fordi det er dens liv, ikke? Ja. Og de kan sagtens, når de er sammen, så kan de jo godt finde ud af det sammen. Det er der ikke spurgt vejen for. Og vi kan også se, at det der bliver det, man kalder tam. Ikke? Men grisen er jo et højt udviklet dyr, og vi kan lære en gris mange ting, lige så vel som vi kan lære en hund en række forskellige ting. Ja. Og før i tiden optrådte man jo også med dresserede grise, der kunne optræde i cirkus osv. Det kan vi altså sagtens lære en gris, og den kan sagtens blive tam. Ja, det kunne vi se her. Tak. Apropos grisen, så kaldes pindsvinens hun og han for henholdsvis pindson og pindornen. Om dem handler de næste breve her. Det første kommer fra Anne-Marie Rasmussen i Bjert, der fortæller, at hendes søn og svigerdatter, der bor i Espergærde, en dag så et pindsvin, der gik løs på en estragonplante i deres krydderurtebed. Pindsvinet bed estragonbladet af, tykkede dem grundigt, og så spyttede den saften eller savlet, hvad man vil, ud over sine egne pigge. Kan man få en naturlig forklaring på den mærkelige opførsel, Poul Hansen? Det bliver svært. Der er faktisk ikke rigtig nogen sikker forklaring på fænomenet, men det er velkendt, at de gør det. Og estragon, det er en ting. De kan også tage cigaretskod, eller hvis de har spist en frø, hvor de tager huden i munden. Og det udløser altså det der stærkt smagende noget, udløser spyt, og det gnider de så ud over pikkene. Man har spekuleret på, om det kunne være sådan en parfumering, ligesom når en hund vælter sig i en møding eller et ådsel. Nogle mener også, at det kunne være for at desinficere og rense pikene. Men den forklaring, jeg synes bedst om, det er den, at de på den måde bringer fremmede elementer, fremmede stoffer, fremmede æggehvide stoffer ud på pikene. Og det vil sige, når en fjende stikker sig på sådan en pik, der er inficeret med de der fremmede elementer, så er ikke nok med, at det går ondt, når den stikker sig, men det vil også få en slags betændelse i såret. Og så vil den nok huske at lade være med at gå på et pindsvin en anden gang. Så lidt flot sagt kan man sige, at pindsvinet forgifter sig selv. Ja, det er en mulig forklaring. Ja. Det er nok ret sjældent at få dig at se, ikke sandt? Jo. Og det er meget bekendt eksisterer, der kun et meget dårligt sort-hvidt foto af det også. Ja. Så skulle seerne have nogen, så vil vi jo gerne se det der. Ja, det vil være spændende. Ikke? Ja. Ja. Det er også sjældent at overvære en parring imellem pindsvin. Men en lun julinat ved midnatstide, mens et tordenvejr trak op, hørte Arne Bjulf i Svorslev Roskilde prusten og snøften ude fra haven, listede ud med lygte og fotoapparat og fik chance for at få evig den usædvanlige situation, hvor pindsoen og ornen var så optaget af hinanden, at de til sidst jokkede op over fotografens sko. Da tordenen kom og regnen begyndte at falde, fandt parringen sted, slutter Arne Bjulf. Meget romantisk, men også meget usædvanligt. Men når Arne skriver, at ham bekendt har ingen før haft held til at fotografere det her, så er det ikke helt korrekt, er det, Poul? Nej, der findes flere fotografier af fænomenet, som jo har været genstand for meget spekulation, fordi man har næsten ikke kunnet forstå, at det overhovedet kunne lade sig gøre. Og derfor troede man jo i mange år, at pindsvin nok modsat de fleste andre pattedyr parrede sig bu til bu. Men det har altså vist sig, at alle observationer viser, at de gør det, som de fleste pattedyr gør det. Dog står der i en nyudgivet norsk bog, at de kan under tiden parre sig bu til bu, men vores kendte danske pindsvineforsker mener altså, at det er en skrøne. De gør det ved at kravle op på ryggen, panden op på ryggen af hunden. Ja, jeg kan ikke dybe mig for at fortælle, at i England, der siger man, how does a hedgehog, altså et pindsvin, how does a hedgehog make love? Og så er svaret, very, very carefully. Ja, det er klogt. Hvis man skal oversætte det til dansk, hvordan foregår pindsvins kærlighedsliv med den aller yderste forsigtighed? Skal vi så lige til sidst se resultatet af risikoen og anstrengelserne? Optagelserne af den pindso, der kommer her, som ammer sine halvstore børn, altså pindgrisene, den er foretaget af Gyda og Ole Jensen, og de bor Grønholdtvej 72 i Fredensborg, og vi må gå ud fra, at der fandt man også denne her pindsvinefamilie. Ja, og så skal vi til noget med høns og hønseæg. Brevet kommer fra Ellen Mortensen i Dejbjerg ved Skjern, som skriver, at jeg har en enlig høne, som giver mig et æg hver eneste dag, så jeg tror, jeg ender som konen med æggene. Men hvorfor er der nu ikke to æg, som er ens i størrelse eller form?
Man skulle ellers tro, at æggene var ens, når de nu kommer fra en og samme høne. Og så kommer det her foto som dokumentation, og de er jo virkelig forskellige, Jette, de der æg. Endda også i farven til synlandet. Ja, det er de. Jeg har talt med Hans Randvig fra Landbrug Højskolen, der har forstand på hønseæg, og han siger, at en del af forklaringen nok er, at denne her høne har der ikke været sådan avlet specielt på med hensyn til at få en særlig form eller farve på æggene. Normalt har vi jo nogle meget avlede høns. Og så sker der jo i øvrigt også det, at vi, når vi har æggene ude i butikkerne, hvor vi normalt køber dem, så er de jo sorteret efter form og farve og størrelse. Så derfor så får vi måske et mere ensartet indtryk af hønseæg, end det normalt er rigtigt at have det. Høns er jo forskellige, ligesom vi selv er forskellige, og de æg, de lægger, de kommer faktisk i nogle serier, hvor de enkelte æg ikke er ens, undskyld, og hvor det første æg altid har en tykkere skal end det sidste. Men farven, Jette? Ja, farven, der kunne vi se, at en høne kan lægge både brune og hvide æg, og så får vi lejlighed til at sige, at det der med, at landæg skal være brune, det passer ikke. Den brune farve på et hønseæg ligger under en, yderst på skallen, under en tynd proteinhinde. Og der er en tendens til, at særligt kødfulde høner lægger brune æg. Og det har man altså også afledt efter, fordi folk gerne vil købe de brune æg. Men det kan sagtens være burhøns alligevel. Det kan det godt, ja. Tak. Vi skal have mere om æg. I en af jeres udsendelser sidst på året viste I et meget lille hønseæg, og så sagde I, at det var noget, der kunne ske en enkelt gang på hønen i begyndelsen af æglægningen, skriver Bo og Anne-Grethe Hvidovregade i Tønder. Men fortsætter de så. Vi har en høne, som sidste forår lagde ikke ét, men mange små æg. De fleste af dem smed vi ud, nogle slog vi hul på, og der var i parentes bemærket kun hvide i dem, ingen blomme. Og nogle har vi også gemt, og dem sender vi til jer som bevis, og de er nu endt på dit bord, Jette. Og det kan være, at du så vil være rar at fortælle os, hvorfor hønen ikke kunne holde op med at lægge de små æg igen. Ja, først så skal vi måske lige repetere, hvordan sådan et æg bliver til. Altså, det starter med, at der bliver dannet en ægge, det der bliver til æggeblommen og kimen, oppe i æggestokken. Og så vandrer den ned igennem æggelederen, og der bliver lejret hvide på, og til sidst kommer skallen på. Og der var det altså, at vi talte om sidste gang, at de små æg indeholdt ingen blommer, og det har vi jo et fint bevis på, at det gør de her heller ikke. Og så kan vi sige, at hvis høns lever vildt i naturen, ja så, eller som det gjorde herhjemme i gamle dage, hvor der ikke var så meget avl på høns, så lægger de ikke æg om vinteren. De lægger æg om foråret, hvor det er mest formålstjenligt, og så stopper deres æglægning sidst på året. Og det, der er sket her, det er nok, at vi har fat i en høne med nogle hormonforstyrrelser. Fordi der er noget galt med dens kvindelige kønshormoner til synlædende. Ja, det passer meget godt med, at brevskriverne fortæller også, at netop den høne der, den i efteråret prøvede, om den mund var en kok, den gav sig til at gale. Jamen, så er det jo klart, at den har hormonforstyrrelser. Ja, nemlig. Tak, Jette. Nu bliver det anderledes alvorligt, fordi nu skal vi nemlig til at fortælle om et lille dyr, som overfører en alvorlig sygdom til mennesker. Og den sygdom, den er langt mere udbredt, end man hidtil har troet. Det er som altid vores overvågne seere, der har sat os på sporet, startet det hele. Først og fremmest to breve, et fra Lone og Børge Hedegaard i Espergærde, og et fra Edele Pedersen i Grindsted. Edele fortæller, at hun blev bidt af en skovflåt, og hvis vi ser godt efter, for vi har en hel akvarium her. De er nu ikke ret store, men ikke mindre skræmmende af den grund. Hun blev bidt af en skovflåt. Det er det dyr, som mange kalder for tægen. Men det hedder altså rigtig skovflåten. Og så var hun i øvrigt syg i 3 år, før man fandt ud af, hvad hun fejlede, og at det var skovflåten, der var årsag til, at hun havde det så dårligt. Vi er så heldig stillet, at vi i vores midte, eller i hvert fald ude på fløjen, har en nyuddannet biolog, som ovenikøbet er ekspert i skovflåten, har skovflåten som speciale. Så derfor en særlig velkomst til dig, Per Fyn. Kan du ikke fortælle os lidt om det lille dyr? Hvor mange har du i akvariet foran dig, der det vrimler? Ja, der er nok flere hundrede. Ja, som du har været så venlig at samle ind til os. Ja. Ja. Skovflåten, det er den mest almindelige blodmide i Danmark. Og den findes udbredt i hele landet. Og den er særligt talrig i løvskov og på fugtige enge. Og så er det som sagt en blodmide. Den lever af at suge blod på firben, og så sådan nogle små mus, som jeg har medbragt. Halsbåndmus og rødmus. Dem suger den også blod på? Dem suger den også blod på. Ja. Og så ellers hunde, som vi jo kender, og mennesket. Og det er i forbindelse med den her blodsugning, at den er i stand til at overføre en sygdomsorganisme, en bakterie, som vi kalder Borrelia burgdorferi.
Vi skal lige her se på den. Den har jo en spændende udvikling i sit liv. Ja. Og det har vi en lille tegning af, og der skal du lige hurtigt forklare os, hvordan det går rundt i det, der så flot hedder en livscyklus. Ja, som man kan se, så har skovflåten 4 livsstadier. Æg, larve, nymfe og voksen. Og den er 3 år om at gennemføre den her livscyklus. Hvert stadie, larve, nymfe og voksenstadie, kræver 1 blodmåltid for at kunne gennemføres. Og det er sådan, at når larven suger blod på en mus, det kan for eksempel være den her halsbåndmus. Hvis det så er sådan, at den mus er inficeret, så inficerer den larven. Og når larven så 1 år senere kommer frem som nymfe, så er det den, kan inficere mennesket. Med den sygdom, som vi nu skal fortælle om. Og sygdommen kalder vi Lyme borreliose. Ja, det var fornemt. Den har ikke noget dansk navn, kan jeg forstå. Nej. Fortæl mig lige, er det både hanner og hunder, der suger blod? Nej, det er det ikke. Det er kun hunden, der suger blod. Ja. Men altså, det er også den lille nymfe kan suge. Ja, og det er det allervigtigste i forbindelse med den her sygdom, at det er faktisk nymfen, vi skal være bange for. Nymfen er i stand til at overføre sygdommen, organismen, borrelia, til mennesket. Det er larven ikke. Og de voksne stadier, og der er det jo kun hunden, der suger blod, de er så store, at dem opdager vi. Jeg har taget et lille glas med her, hvor man kan se de her. Og der kan man godt på ydersiden her se de store der voksne hunder. Dem opdager vi, og de klør også gevaldigt, når vi får dem på os. Per, vi skal lige have den der sygdom. Hvordan udvikler den sig? Hvad er symptomerne? Det, man siger kardinalsymptomen, det er et rødt, det vigtigste symptom. Det er et rødt hudmærke, som udvikles cirkulært omkring bidstedet. Det kan vi se der. Hvor stort er det mærke? Det er lidt svært at se. Her det er det håndflade stort, men det kan opnå en diameter på en hel meter. Det sådan vokser. Ja. Og så ringer alarmklokkerne, hvis man, ja, hvis man ser så det. Bør man bestemt opsøge læge. Ja. Og hvis det, man ikke gør det? Ja, så kan sygdommen. Bakterien kan invadere forskellige organsystemer. Den kan invadere led, hjertemuskulatur, og det alvorligste er, når den invaderer centralt nervesystemet. Så kan man få den meget alvorlige borrelia meningit, som det er en alvorlig sygdom. Hvor udbredt er den? Der diagnostiseres ca. 300 tilfælde i Danmark om året, men man må regne med, at der er mindst 2.000 mennesker, som faktisk har den sygdom, uden at vide det. Så der er grund til at være opmærksom og påpasselig med den her skovflåde. Jamen, hvordan, hvis man nu ikke får det der røde udslæt der, er der så ingen grund til bekymring? Jo, det er der. Ja, så er det jo svært at vide, at man faktisk er blevet syg. Ja, hvordan får man det? Ja, men i de første stadier af sygdommen, der har man hovedpine, lidt utilpashed, høj feber og træthed. Men senere så kan man få en meningit. Og der er i det hele taget så er symptomerne for den her sygdom meget varieret. Så derfor har sygdommen været meget svær at diagnostisere. Der kan jeg sige, at på Statens Serum Institut i København, der har man gjort en meget stor forskningsindsats for at udbrede kendskabet og opklare både en bedre diagnose og en bedre behandling af sygdommen. Men det er jo ikke noget nyt, den her sygdom, vel? Den har vel eksisteret altid? Ja, det har den faktisk. Men vi har bare ikke vidst, hvad vi fejlede. Nej, den har eksisteret i Danmark i flere hundrede år, men det er først her, inden for de sidste 10 år, vi faktisk er blevet klar over, hvad det er for en sygdom. Ja. Hvor mange af de dyr, som vi nu taler om, både nymferne og de voksne, kravler rundt med de der uhyggelige bakterier i sig? Ja, der har jeg fundet ud af, at i Østjylland, der er cirka en fjerdedel af nymfer og voksne inficeret. En fjerdedel af alle? Ja. Så det vil sige, at hver fjerde nymfe, som bider en, har en chance for at overføre sygdommen. Det er virkelig grove løjer, det her. Ja. Det er meget, meget skræmmende, det du siger. Ja, det er det. Ja. Hvor mange er der så af den? Nu har du mange i dit akvarium der. Jeg kan slet ikke forstå, at du tør fange dem ind. Men hvor mange er der ude i naturen, når vi går? På de lokaliteter, som er særligt stærkt belastet, det er en højbøgeskov med sådan en græsvegetation, nogenlunde som vi ser her. Der kan der være op til 10 skovflåter per kvadratmeter. Og så man kan godt forestille sig, at man er faktisk meget svært ved at undgå at få en skovflåt på sig, når man går igennem sådan en vegetation. Det vil sige, per kvadratmeter, der er der altså groft sagt 2 skovflåter, der har den sygdom, eller kan overføre den. Ja, det kan man godt se. Okay. Der er noget med, at de voksne dyr kravler op og sætter sig i toppen af græsstrå i vegetationen. Ja, det gør egentlig alle stadier, larve, nymfe og voksne stadier. Ja. Er det fordi, de sidder der og venter på? Ja, man kan sige, at det er værtsdyrene, som opsøger skovflåten. Den sidder bare passivt og venter, og når de så passerer forbi, så griber kløerne fast i den, og så
kravler den rundt i pelsen på dyret. Ja. Vi skal lige høre lidt om muligheden for helbredelse. Nu har du næsten skræmt livet af os med det her. Ja, det er der ikke nogen grund til. Nå. Der er en meget god helbredelse med behandling med antibiotika. Selv hvis det bliver taget i tide? Ja, nej, også i senestadier og sygdommen. Nå. Der er behandlingen meget succesfuld. Og det var, nu ånder vi alligevel lidt lettet op, ikke? Jeg skal lige spørge dig, kan hunde og katte, de kommer jo tit hjem med den på sig. Kan de få borrelia? Nej, det ved man ikke så meget om. Det er jo svært at se, om en hund har hovedpine, men man har kunnet konstatere hunde, som har haft nogle ledbetændelser, men man ved ikke ret meget om, hvordan husdyr i det hele taget opfører sig af den her sygdom. Godt. En anden ting, Edele Pedersen slutter sit brev, hun har altså haft den der forfærdelige sygdom i 3 år, med at spørge, om nu hvor hun har haft den, er hun så immun, hvis hun skulle blive bidt af en skovflåt igen? Nej, det er hun ikke. Der er ikke meget trøst at hente her. Ja. Man kan godt have opbygget meget høje antistoffer mod borrelia, men stadigvæk få sygdommen. Og i øvrigt så klinger antistofferne også hurtigt af igen. Ja. Her er 2, som godt ved, at man kan få sygdommen igen. Det er Lone og Børge Hedegaard der fra Grindsted. De har nemlig haft sygdommen begge 2, og de spørger, hvordan de kan undgå skovflåterne. For de vil nøde undvære deres traveture i skoven. Det kan jeg jo godt forstå. Det er jo ikke meningen, at vi skal male fanden på væggen her. Vel? Vi skal ikke til at blive hjemme fra skoven i forårsmånederne. Nej, det skal vi ikke. Men vi skal være særlig opmærksom på den tid på året, hvor der er særlig mange skovflåter. Det er der her i begyndelsen af maj og ind i juni måned. Og så igen senere i oktober. September-oktober. Og jeg vil foreslå, at man bærer lyst tøj, for så er det lettere at se skovflåten, og eventuelt putter sine bukser ned i sokkerne, og eventuelt har lidt stramt siddende ærmer. Og så i øvrigt, når man kommer hjem, så skal man sørge for at undersøge kroppen grundigt. For det viser sig, at det er først ca. 24 timer efter skovflåten er begyndt at suge blod, at den rent faktisk er i stand til at overføre borrelia til os. Så det vil være den vigtigste prævention mod at undgå og få sygdommen, det er undersøge sig og fjerne skovflåter hurtigst muligt. Nu ved jeg, at der på din venstre underarm sidder en skovflåt, ikke? Jo. Som du har været så venlig at inficere dig selv med for vores skyld. Ja. Det kalder jeg op overfor. Jeg ved ikke, om vi kan få et nærbillede af den. Den er jo ikke ret stor, og det gør den jo endnu mere skræmmende, ikke? Det er det vigtige at forstå ved den her sygdom. Det er, at det er faktisk det her stadie, det er nemlig nymfestadiet af skovflåten, som er det farlige. Larven, som jeg omtalt, er stort set aldrig inficeret. Og de voksne, de er så store, dem opdager vi. Men det er den her lille sag, som nok de færreste vil kende som en skovflåt eller tæge. Ja. Per, så er der jo et utal af husråd med, hvordan man fjerner dem. Man smører dem ind i fedt, og man brænder dem med en cigaret i enden, og sådan noget, i hvert fald de store blodfyldte, ikke? Hvordan gør man det rigtigt? Og gør man det på samme måde, når det både er nymfer, når det er voksne? Ja, man gør det bedst ved, som sagt, at fjerne skovflåten hurtigst muligt. Og man gør det med en pincet. Og den, man, nu vil jeg demonstrere det, man tager fat helt ned om roden på munddelene. Sådan her. Nu har jeg fat, man kan godt se, den spræller faktisk lidt. Ja. Og så hiver man bare ganske langsomt til. Man kan godt se. Hops. Nu er jeg ud, og nu har jeg fået alle munddelene med. Ja, hvis der sad munddele tilbage, vil du så stadigvæk kunne få sygdommen? Nej. Nej, de findes i midttarmen på flåten. Ja. Så hvis jeg får den fjernet inden 24 timer, så er de ikke nået at komme op, hvor munddelen er. Det er stadigvæk det der magiske døgn der. Hvis man opdager den, fjerner den inden, så er der ingen grund til at larme. Ja. Hvad nu, hvis det kommer efter? Fordi du siger, at ikke alle får det udslæt der. Skal man så gå til læge? Ja, det er svært at vide, at man så er blevet inficeret, men hvis man føler sig utilpas, så vil jeg foreslå, at man går til læge, og så vil ens læge sende en blodprøve til Serum Instituttet, som kan få konstateret, at man har antistoffer mod borrelia. Ja, lidt har du nu altså skræmt os alligevel, Per. Det må jeg indrømme. Vi skal lige til slut her have et nærmest hårrejsende brev sendt os fra Angela Kelsen Birkevinge i Hinnerup. Kort fortalt handler det om vældige mængder af tæger, som brevskriveren så kalder dem her, som kravlede overalt på hunden, hvor den skabte store kløende sår. Og så var der ellers en vrimmel af dem overalt i køkken og bryggers, og de sad og sidder stadigvæk i alle sprækker mellem vægge, paneler, dørkarme i loftlister. Og så videre. Det lyder som et mareridt, det her. Angela Kelsen har vist på en tegning, hvordan de ser ud. Ja, de ser, hun skriver, at de ligner hørfrø med 8 ben. Og her har man dem som almindelige, og her når de er blodfyldte. Per, det ligner jo fuldstændig de her skovflåt. Ja, det ligner meget en skovflåt, men jeg kan sige, at det er ikke nogen skovflåt. For det første, så kan skovflåt slet ikke overleve indendør. Hvis jeg åbnede låget på den her lille glas, så vil der gå cirka 24 timer, så var alle skovflåter døde, for de kan nemlig slet ikke tåle den her lave luftfugtighed, vi har indendøre. Hvad er det så for noget, der kravler rundt her?
Det er drejer sig om den sydeuropæiske husflåt. Jeg kontaktede familien og fandt ud af, at de havde faktisk været i Østrig i juli måned, og der må deres hund have fået en husflåt på sig. Og den kan overleve indendøre, og den er også karakteriseret ved, at den hunden kravler op ad vægge og lægger sine æg op i sprækker på tapet eller bag vandrør eller bag paneler. Ja. Kan de overføre borrelia? Nej, det kan de ikke. Nå, endelig kom du med lidt trøst. Ja. Tak skal du have. Med hensyn til at komme af med den, der må vi nok sige til Angela Kelsen, at det må hun snakke med Statens Skadedyrslaboratorium om. Ikke? Ja, tak. Oven på den her meget tankevækkende og alvorlige historie, der trænger vi vist til noget af det mere mundre. Hvis det ikke er en myderklier, så... Ja, jeg skal fuldstændig højt, så jeg kunne ikke drømme om at spise dem. Når min kone serverer fjerkræ, så får jeg gøs ud over hele kroppen. En gang imellem sker det dog, hun overlister mig. Hvis det for eksempel er mangel på okse eller kalvekød derhjemme, har jeg været ude for, at der er ugler i mosen. Jamen, det er den mest typiske myderklier, jeg har set. Nu er der to myderklier. Det er to hanner. Nej. Det er ikke to hanner. Så er den ene i hvert fald en påfugl. Vi har også nogle urhøns derhjemme. Men urhønsene får ikke lov at komme ind i stuen. Jeg hader, de tigger ved bordet. Sensation! En verdensbegivenhed! En dværg myderklier! En dværg myderklier! Den havde sgu været flår på kongressen. Ja, nu har vi, står der i et brev, skrejet af grin over den mudder klier i så mange år. Må vi nu få at vide, om den virkelig eksisterer, eller om det er en fugleart, der så at sige er specielt designet til Dirch Passer. Det spørger Jens Henrik Mønster, gammel kirkevej i Allingåbro, om, og så tilføjer han, jeg er vist på, at Dirch i sin himmel ville fryde sig lige så meget over at blive taget alvorligt som mudderklieren, hvis den altså eksisterer. Den er nok også træt af at have været genstand for så meget morskab igennem så mange år. Poul Hansen, skal man tage myderklieren alvorligt? Det skal vi. Den står her på bordet foran mig, nu vender jeg den, så man kan se, at det er rigtigt. Ja. Den eksisterer. Det er oven i køben en fugl, som man nemt kan få at se i Danmark, fordi den er meget almindelig på forårs- og eftertræk. Den yngler nord og øst for os. I Danmark har der i det her århundrede ynglet 10 par, eller man har fundet sådan cirka 10 ynglefund herhjemme, så den er meget sjældent som ynglefugl, men altså almindelig, ellers som trækfugl, hvor den forekommer både ved kysterne og langs søerne og langs vores vandløb. Det er en meget hyggelig lille fugl. Den går og vipper med halen op og ned hele tiden, den er nem at kende, og så har den ligesom sådan en hvid stribe, der, eller en krog, der griber op omkring vingen. En meget karakteristisk fugl. Ja, som man altså let kan få at se, hvis man husker vindekikker den rigtigt. Ja, godt. Ved et sjovt tilfælde, så lader det i øvrigt til at være Dirchs aften i aften. I det umiddelbart efter dette program her, der sender vi den danske film fra 69, der hedder Sjov i gaden, og den har netop Dirch Passer i hovedrollen. Ja, for nogen tid siden, der tog vi pasgang op her i programmet. Det var i forbindelse med heste. Det har så nu udløst en lang række breve om pasgang hos hunde. Jeg synes lige, vi skal slå fast allerførst, at pasgang det er, når dyr sætter skiftevis de to højre ben og de to venstre ben til jorden samtidig. Og det kan vi få at se i en lille optagelse her af en hund, der hedder Boss, ejet af Line Dam og Jes Mikkelsen i Jørgen. Og mens vi kigger på Boss' gangart, så skal jeg lige gå igennem de andre breve.
Arja Bager i Grenaa fortæller, at hendes pudel slår over i pasgang i de perioder, hvor hun ventede valpe. Og Kit Israelsen i Himmelev Roskilde har også en pudelhund, der er pasgænger. Kai Axel Hansen i Frederikssund havde en far, der var skovrider, og han havde igen en hund, en springerspaniel, der altid gik pas mod slutningen af jagten, når det var godt træt. Og det bliver fulgt op af Jytte Nissen i Kolding, hvis gamle Labrador